Hej og velkommen til igen. Så skal vi have samlet vores vores nyvendte hø her, så vi kan få lavet nogle baller ud af det. Og vi starter igen, som vi plejer, med at åbne vores crossplay. Vi går ind og vælger fieldwork. Den er valgt. Går op og vælger fieldwork her. Field edge path igen. 28. Som vi kan se her. Det skal der stå her også. Vi kunne også have valgt en anden mark den her gang, men nu har vi jo vores græs, der ligger herude. Og working with. Vi står ud. Og den siger 14,8 meter, og det kan man også se herinde, at det passer egentlig rigtig fint. Det var lige endnu en ting, man kan tjekke her på. Og igen, starting position. Vi er i det hjørne heroppe, vi gerne vil starte i. Det vil sige, at vi starter i det nord er opad. Nordvestligste hjørne. Det var der. Southwest, northwest, yes. Og vi vil gerne køre mod øst, og det er east. Den har vi der. Headland, vi laver igen. Trykker to gange på pilen her, så vi har headland først, så pilen hen til, at vi skal køre op og ned af marken, og to gange. Så tror jeg faktisk, at vi er ved at være klar. Så skal vi lige herover. Og det skal vi ikke. Vi skal lige huske beregne marken her. Yes. Og så skal vi huske at starte course at first waypoint. Så starter den med at pakke det hele sammen igen. Det er ganske normalt. Jeg tror, at udbyttet her på marken bliver ret stort den her gang. Da jeg ikke har skårlagt den to gange over i den. Det er en ordentlig dynge græs, der ligger her i hvert fald. Men vi prøver at se efter, hvad der sker. Det vi skal huske på næste gang, eller fra nu af, det er, at næste gang, så kører vi ham med ballepresseren. Det vil sige, at der skal vi huske på nogle ting her. Hvis ikke man bruger samme traktor eller gemmer samme kors, så er den der vigtig, 14,8 meter, den skal vi have ballepresseren til at køre på os, selvom pick-up'en kun er 3 meter på. De 14,8 meter, det er selvfølgelig det, at riven har revet ind herfra og dertil og lagt i midten. Det vil sige, at ballepresseren også finder ud af, hvor den skal køre hen her nu. Så nu tror jeg, I begynder at finde ud af fidusen i, hvordan man får det her til at virke. Det ser jo ganske fornuftigt ud, det her. Det er meget, meget let, at den lader ligge her. Når man river her, så kunne man med fordel have valgt, at den skulle have kørt headlands til sidst. Det giver en lidt pænere kant herude, men det er ikke noget, der betyder så meget. Det smager behag, når man lige er til. I virkeligheden, der vil du selvfølgelig samle det her ud først, fordi så skulle du ikke ligge og køre så meget i det. Jamen, det kører jo helt af sig selv igen. Alting spiller, og jeg håber, at I alle sammen er ved at have fået lidt følelse med, hvordan cosplay det virker. Jeg bruger crossplay rigtig, rigtig meget, specielt når jeg spiller singleplayer, da det tager meget af min i gåseøjne arbejdsbyrde. Der er ikke så mange ting, jeg selv skal gøre. Jeg kan lave noget andet, mens den her kører. Jeg kan bare hoppe ud af den, og den kører videre. Jeg benytter samtidig selv noget, der hedder GPS-mod. Det kan jeg ikke bare lige hoppe ud af, så lade den køre videre, men så stopper den altså af sig selv. Man kan tydeligt se, at det er rigtig meget græs her.
Det bliver spændende, at jeg skal til at presse alt det her. Jeg tror, der bliver rigtig mange baller her. Kørende, de bliver rigtig glade for det, når vi kommer så langt. Og vi har jo stadigvæk vores, vores lille stak her. Den fik jeg aldrig sådan ryddet helt op i, inden at der lavede den. Men hvis vi kigger i den anden ende hernede, så ser det sådan nogenlunde fornuftigt ud. Hvis vi lige trykker der en gang. Den er jo færdig med at fermentere. Fermenting på engelsk. Når vi så også har noget høg, så mangler vi bare noget græs. Det har vi rig lejlighed for at få herover om lidt. Så tror jeg faktisk, at der skal til at flytte nogle nye indbyggere ind her. Men som man kan se her, så kører det jo som efter en snor det her. Alting virker. Den tonser bare afsted. Det er jo en fryd at se. Cosplay er rigtig god, så kan man sidde og nyde sine ting, når de sker. Jeg håber, I har fået lidt ud af de her tre videoer indtil nu med Fieldworks. Der er selvfølgelig en masse andet, vi stadigvæk mangler. Dem skal vi også nok komme tilbage til. Og jeg skal også nok komme med en video, der er lidt mere i detaljer viser, hvad de forskellige funktioner i Cosplay de egentlig er, uden at vi bruger dem, men forklarer, hvad de gør. Jeg vil sige tak for den her gang, og jeg håber, at vi ses igen. Hej!